De bliver kaldt galehuset, det hvide snit og rammes jævnligt af noget, der for de fleste andre ligner akut storhedsvanvid. Efter 2 sejre i sæsonens første kampe er den hvide syge igen brudt ud i Aarhus. Det her er Jan. AGF, det er min klub, og det har det jo været siden jeg så dem første gang. Sømanden, som man også bliver kaldt, er, som AGF-fans er flest, Jeg plejer at sige, at Aarhus smiler noget mere, når AGF vinder. ualmindelig optimistisk. Et hold skal være det første, der vinder 33 kampe i streg, så hvorfor ikke AGF? Ny sæson, ny sponsor. Det, som det hele handler om, det er jo, I får det her Faxe Kondi på trøjen. Og ny optimisme i Aarhus. Og så vil jeg jo rigtig gerne have i bare overkrop. Koster sæben og Faxe Kondi. Det er der også. Der er både til før og til efter og til under. Det giver bare en fantastisk stemning i en trup, og alle går bare rundt og er glade jo. Jeg har en hvid trøje på. Nej, det er Andy Slægt jo. Det er Andy Slægt, der ligger derovre, mand. Jamen, det er fint. Så bare hold den, så bare hold den i hånden. Det er fint. Vi har et godt hold jo. Og en længere forklaring. Den er bare lang. I og med, at det ikke er bare sådan en enlig kamp, hvor det er gået godt, men det bliver stille og roligt bedre og bedre, så tror jeg også på, at det fortsætter. Hvor højt kan I ende op? Jamen, jeg tror på, at vi godt kan nå op medaljerne. Vi kører det med at trække smilebånd, vi har jo hørt det før. Men så lige i år, der vil vi jo sige, der har vi noget at have det i. Men tager I ikke også det sidste år? Men denne gang skulle den være god nok. Det bliver selvfølgelig nummer 1. Hvad ellers? Hvorfor er det, du tror på det? De har da vundet 2 kampe, så er der kun 31 tilbage.